Ud fra Viggis bevis vil jeg gøre det ud fra et tal eksempel, hvor vi bruger punkterne 1,3 og 4,9. Og så for at finde ud af, hvad A er, så siger vi, A er lige med Y2, som er 9, minus Y1, som er 3, divideret med x2, som er 4, minus x1, eller med x1, som er 1, og det giver så 2. Så har vi fundet ud af A. Ved at bestemme B, skal man sætte, så giver det 2. For at bestemme B, skal man sætte 1 ind på x's plads og 3 ind på y's plads, så det kommer til at se sådan her ud. 3 er lige med 2 gange 1 plus b. Og så for at isolere b, så sætter vi det over på den her side, så der kommer til at stå 3 minus 2 er lige med 1. Og så ligningen giver y er lige med 2x plus 1.